Søger du den højeste ekspertise inden for billede eller lyd? Hos Ekspert Svendborg får du altid mest mulig viden og rådgivning, før du handler. Hos os finder du alt inden for fladskærme, hi-fi, Bang & Olufsen, og så er vi autoriseret Apple Mac-forhandler. Vi har eget værksted, egne montører og udelukkende faguddannet personale. Vi ved, hvad vi taler om. Så behøver du ikke selv være ekspert. Ekspert Svendborg. Find os på Tvedvej 79 og ekspertsvendborg.dk.